You do like shining a window, but you ain't got no windows, so you just picture a window and book it slow and easy. De har i hvert fald sagt til mig, at de bliver rask, så det er det vigtige. Så er det så blevet til en svulst, der så har vokset så kæmpe stor, og den var enorm. Altså, den var helt vildt stor. Og det er i virkeligheden to svulster, hvor jeg kommer gående ind med smerter i ryggen, smerter i testiklerne. Jeg har testikelkræft, som ikke er i testiklen. Derimod så har det været en svulst, og er stadigvæk en svulst, som har ligget heroppe. Helt ind bagerst ved min ryggrad og min lunge.